Velkommen til USA's verden, part 1. Det er første gang i dag. Jeg har faktisk kørt det her noget stykke tid nu, bare for mig selv og venneren. Er det rigtigt, piger? Lad mig høre sige fuck yeah! Fuck yeah! Hej, plug-in! Jeg har aldrig set så langt af computer. Jeg laver bare sådan hjemme hos hostedet. Og rigtig hyggeligt. Ja, så kommer jeg nok med part 2 senere i dag i aften. Hvor jeg lige vil følge op på. Du er klam. Nå for satan, men så lægger jeg bare på nu. Jeg bliver fucking gay, jeg kan ikke klare det her. Og fucking pres for det. Og jeg har vendt. Nej.